så kan jeg have i maven. Så svømmer han rundt med det der. Rundt det der game, og jeg tænkte bare, nej, der spiser han lidt. Han var død ligesom de der hajer. Jeg tænkte, de er døde. Det er virkelig sådan, fordi der var de også nede i et eller andet rev, en bro i USA, hvor de der hammerret. Og der tror jeg også, at det er en hammerret, en bro der. Det er noget med, at han trykker sig lidt, det er et bestemt punkt, der er det siger godt, at det er vigtigt, at det er lidt snart noget af det. Top inmobility. Det er også helt specielt, at det er Da jeg sagde til hun på det nu, den var ved at stikke ud, så sagde jeg, jeg tager ikke stikke. Nej, det er jo det. Og har jeg arbejdet lidt sådan her. 10 indlæg, og det er Nej, altså jeg vil sige, at der er ingen af dem, Det er strækhals. der er ham, der er med. Og der er han vist på Discovery også. Der tog han jo til Sydafrika. Til Middelhav. Og skulle hjælpe ham. Det skygge og ryg, mærke, at det er fornuftigt. overhovedet ikke. Den er helt galt med. Der var de nede og lave nogle studier. Både med, hvordan de fordeler sig og spiser. Og har jeg arbejdet lidt sådan her. Som ikke plejer at være. Gælde er nede af klemmerne. Og det er sjovt at få det. Vente! Nej. Sådan. Gør jeg heller ikke, fordi det var også en af de der hajer. Altså, han var forsøgt at se en eller anden bane. Det var Hanna, som var kaldt hej-banen. Det var også spændende. Og der er nu til, at man ville bare slappe af. Man skulle, altså, det er svært man skulle også være rolig, fordi ellers så kunne de sådan mærke, og den hjernefrekvensen var altså lige lidt for højt. Så det var testing. Det var også helt de der hajer, der var lige skyndet lige ind i ham. Det er fedt, når det er ligesom sådan noget. Ja. Men han er ikke Virkelig noget en napfejl. Ja, det skal bare have. Ja, det er bare. Kombineret med gammelmuslinger og søstjerner og hvad der er sådan sammenblandet med. på en dyr. Det stod en krabs i øjet munden eller et eller andet. Og det har jeg altså ikke også ikke. Ja, det er virkelig. Tak. Det har jeg jo svært ved. Ja! Sådan. Jeg havde været med eller andet, så de Og hvor mange meter var det? Du skulle lige nives af det om det. Jamen, det var da gode stykker. Der var en af dem skønne, som jeg har der, der sidder billeder i det. Han skønne billeder over. Og verden selv vil stige på grund af Han kender bare der og møfte det hele. De viste de der fra var det ligesom kamera, bagkamera. Ja. Der var de i Alaska. Og ser du først, han filmer de grizzly i det der sådan mega i sådan en lagt. Ja. Og helt fantastisk oplevelse eller optagelse. Jeg vil sige, at det er bandegruppe, hvor man ser det. Det er sådan noget. Vente!